Hvad så alle sammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til endnu en episode af Kongerne af Premier League. Som I kan se, så har vi United i den næste kamp her. Vi fører ligaen stadigvæk, har vundet alle vores kamp indtil videre, bortset fra en enkelt, som vi spillede uafgjort mod Leicester i sidste episode. Lidt en skam, men sådan er det. Det skal siges, den her video kommer måske en gang ud sådan omkring kl. 19, som jeg normalt plejer at uploade videoerne på, hvis de kommer lidt sent ud. Måske er det faktisk 19.30, den kommer ud i dag, hvilket er rimelig sent. Det er egentlig bare fordi, det skal bare lige hurtigt kort fortælle jer. Jeg har lavet en aftale med JK om, at jeg i den her uge vil uploade daily resten af ugen. Det vil sige, i dag kommer der upload, der kommer i morgen, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Hele ugen kommer der et upload om dagen. 100% confirmed. Så jeg har det sådan lidt, vi skulle ligesom starte fra i dag, og problemet er det bare sådan lidt, at jeg vågnede op her for en time siden, det vil sige klokken 4, vågnede jeg op, ja. Så jeg skal nå at optage den her nu, og jeg skal redigere og uploade den og det hele, så derfor kan det godt være, at den kommer ud en lille smule sent, men ja, nu kommer vi i hvert fald i gang med den her ugenlige, hvad kan man sige, streak, og man kan ligesom, nu får vi sat det i gang på en rimelig stille og rolig måde, så lad os gå ind i første kamp her mod Manchester United. Og holdopstillingen kommer til at se således ud. Vi har Courtois på mål, Azpilicueta, Smalling, David Luiz og Alonso nede i forsvaret. Det er sådan det stærkeste, vi kan stille op med. Så har vi Matic på stadion den her gang sammen med Thiago og Nainggolan. Det er faktisk, det tror jeg, det er første gang, vi faktisk i ligaen giver Kante en pause. Jeg vil gerne prøve at se, hvordan det fungerer i hvert fald. Og så har vi Hazard, Martial og Aubameyang op foran. Så det er mere eller mindre den stærkeste opstilling, vi kan sætte det her. Så ja, United på verdensklasse, hjemmebane. Det bliver en svær kamp, men lad os håbe, vi kan få noget godt ud af den. Det er godt spillet, så kan United komme igennem her. Okay, vigtigt, hvad skete for forsvaret, men de får en afslutning af sted, men ikke godt nok for at overliste Courtois. Det er godt spillet United, så de er igennem endnu en gang. Det er en meget cheeky backheel, den havde jeg godt nok ikke set komme. Det var godt spillet, men William heldigvis skyder langt over målet der. Så kører vi Martial ud på kanten, masser af plads. Ser Aubameyang ind foran. Kommer ind der, og damn, vi prøvede at være lidt cheeky med loppet der. Jeg tror faktisk ikke, ideen var dårlig, men loppet var desværre ikke godt nok. Også godt komme ud af det her faktisk. Så bliver der flot til halvleg lige bagefter, desværre. Okay, så ikke den mest chance i første halvleg. Der har ikke rigtig været nogen sådan 100% chance. Vi havde den ene der med Aubameyang, og det var sådan at der. Og så har United så haft de to med Slatserne og hvad kan man sige, Willian. Så ja. Der har ikke været så meget specielt. United har haft bolden med, så de har ikke rigtig prøvet at skabe noget overhovedet. Så fint nok. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi kan lave udskiftninger, fordi jeg føler sådan set, at vi er okay med i kampen. Og når vi får bolden, kan vi sagtens skabe et eller andet. Så jeg tror egentlig bare, at vi holder den sådan her, som den er nu. Godt spillet igennem af United. Mkhitaryan med bolden her. Kommer heldigvis fint ud til ham. Han ligger den af der på kanafældet og sikker en redning af Courtois. What? Hvordan tog han den der? Først har han en fantastisk bakke af Pogba, og er du da sindssyg en redning af Courtois. Get in. Okay, lad os se. En gang 84 minutter spillet her, og der har ikke sket en skid over den kæmpe chance. Eller ikke engang en chance, men det var et godt skud af Pogba. Er der faktisk ikke sket noget som helst overhovedet. Så Thiago, for ja, det her den, er det ikke den 9. kamp, vi spiller i den her sæson? Jo, for 9. kamp i den her sæson, så spiller Thiago af fucking helvede til. Det, wow, det er faktisk virkelig skuffende. Så ham skifter vi ud i stedet for Kante. Og så tager vi Martial ud på søndagen. Lad os lige prøve at se, hvad han har byde på. Måske altså Batshuayi op foran i stedet for Aubameyang. Fordi der er intet, der har fungeret for os op i, hvad kan man sige, de tre forreste i dag. Oh well, 2.06 tid, og jeg tror ikke, der sker mere, medmindre United kan skabe noget for det her indlæg. Spiller den stille og roligt rundt. Vi får fat i bolden, tror jeg. Ja, det gør vi, og så flytter han selvfølgelig også kommer endnu. Men mindre de får de anspark. Fuck sake. Nå, så ved vi, hvad der sker nu. 90-20 minut. Let's go. Hjørnespark. Courtois ud og griber. Og dommeren før, der kom med sikke en kedelig kamp. Og det var virkelig bare United, der lavede en... Eller ikke United, der lavede en United. Det var Mourinho, der lavede en Mourinho der. Han stillede sig bare fuldstændig tilbage med samtlige mand i forsvaret og sørgede for ikke at skabe noget overhovedet. United havde ingen 100% chance overhovedet. De havde som sagt den der ene afslutning med Pogba, som var tæt på at gå ind. Ellers så var der overhovedet ikke noget, der var tæt på. Stillede sig bare helt vejen tilbage. Hver gang jeg fik den op til en af mine tre forreste spillere,
så stod der sådan minimum 6 forsvarsspillere foran dem, så det var umuligt at spille sig igennem. Så de havde de 6 forsvarsspillere, der er målmanden på selvfølgelig også, og så de sidste 4 lå bare på midten og prøvede at forstyrre vores spil. Det var simpelthen umuligt at skabe noget i den kamp. Men fint nok, vi får en uafgjort, og det kan man sådan set altid bruge til noget. Så det er fint nok. I den næste kamp venter Bournemouth i, det må så være FA-Cuppen, ligner det. Vi får også den her månedlige talentspejderrapport, som jeg kigger på en gang imellem. Vi kan lige tage et kig her. Først, Suljic vil gerne spille næste kamp. Han vil også spille sidste FA Cup kamp. Altså, han kan ikke bare forvente at spille alle kampe. Men her har vi en 72-70 eller 72-90 potentiale, så det er fint nok. Ham her, det er dårligt potentiale. Ham kan vi ikke bruge til noget. Den næste kan vi heller ikke rigtig bruge til noget. Det er måske lige på kanten. Han havde 89. 75 heller ikke bruge til noget. 89 er det højeste her. Det er igen det lige, lige på grænsen. 87 her også. 90, det er også sådan, altså, ja, forskellen fra 89 til 90 er jo ikke stor, men alligevel, jeg vil gerne lige prøve at beholde ham lidt længere. Vi har ham her også, 74 til 94 ser rigtig godt ud i hvert fald, så ham beholder vi 100p. Så vi har de to tilbageliggende lige i øjeblikket. Og holdopstillingen bliver faktisk meget anderledes, end hvad det plejer at være. Vi har en 4-1-2-1-2 formation, jeg prøver at køre med kanterne selvfølgelig, Williams og Musonda. Så vi har Begovic på mål, selvfølgelig spiller cupkampen Moses på, på højre bakken, får lov til at spille derude i dag. Så har vi Cahill Terry som de to midterforsvarer, Alonso på venstre bakken som altid. Nainggolan får lov til at komme ned på defensive midtbanen og spille der. Jeg prøver at sætte Thiago på den her offensive midtbane, fordi han har været så skuffende, men jeg ved ikke om det er bare fordi han ikke spiller den rigtige position for os normalt. Så vi lige prøver at se hvad han kan skabe nu her i sin cupkamp på offensive midtbanen. Williams må sådan der ud på kanterne, og så prøver jeg altså også med Aubameyang og Batshuayi op foran. Bliver lidt spændende at se hvad vi kan få ud af det her i hvert fald. Så kan vi køre op på kanten. Det er faktisk rigtig godt set. Musonda kommer derude. Bolden får ikke rigtig nok fart på. Det er faktisk utroligt godt taget med. Indover ligger Thiago. Og er det ham, der får hovedet på, eller er det Jonsbach til os? Damn, det var ham, der fik hovedet på. Det var eddermame med vildt spillet. Først og fremmest fantastisk løb af Musonda. Virkelig, virkelig godt lavet. En knap så god aflevering, men han får den derude. Får en aflevering igen, og måske kan vi skabe noget den gang. Det kan vi desværre ikke, eller hvad? I anden omgang, Thiago. Batshuayi. Dammit. Men før, igen Musonda. Godt løb, knap så god aflevering, men han tager den altså fuldstændig fantastisk med. Rigtig godt fundet Thiago inde på midten, inde i feltet der også, men desværre ikke godt nok hættet af Musonda. Nu er det så til gengæld, eller Thiago, sorry. Nu er det så Bournemouth, der kan skabe noget her, kommer faktisk rigtig godt igennem. Og det var godt afsluttet der, jeg ved ikke, hvordan det kom under forsvaret, men okay. Et par rimelig gode chancer i begge ender herinde for meget få minutter nu. Det var knap så godt udspark. Det var knap så godt udspark overhovedet. Han får den dog. Tal nemlig, fik vi holdt der efter overhovedet ikke der at pege den hen. Men fint nok, han tager den så selv i anden omgang. Faktisk rimelig godt taget. Det er godt presset. Rigtig godt presset. Batshuayi er afsted her. Kommer under forsvarsspilleren. Skyder på mål. Batshuayi. Kom igen. Rigtig godt spillet ellers. Også rigtig godt driblet, men skuddet er ikke godt nok til og gå ind i kassen der, desværre. Damn. Godt spillet af Bournemouth. Kommer igennem. Bliver flottet til halvleg. Okay. Så jeg vil faktisk først og fremmest sige, at den her formation ser ud til indtil videre virker okay godt. Jeg synes faktisk, at vi spiller generelt en god kamp. Bournemouth har skabt nogle chancer, og det tror jeg er mere sådan, hvad kan man sige, down to, at vi ikke har det vildeste forsvar inden. Jeg tror faktisk, det har mere med det at gøre. Men jeg synes, at vi skaber mange chancer. Thiago er involveret i sindssygt meget spil. Og skaber, som sagt, rigtig, rigtig mange gode chancer. Batshuayi og Aubameyang er bare farlige op foran Musonda. Som, altså, ja, er god som altid, når man bruger ham. Så jeg synes generelt, at holdet faktisk spiller fint. Problemet er så bare lidt, vi har ikke scoret endnu. Og hvad skal vi gøre ved det? Jeg tænker i hvert fald, jeg vil først og fremmest bare give Ake lidt spilletid. Nu vi endelig alligevel har muligheden for det. Fordi vi har ikke særlig meget ellers at skyde med herfra. Problemet ved Thiago er, at han er rigtig meget træt. Det bliver han allerede. Det bliver han faktisk meget hurtigt generelt. Så jeg tror, jeg vil prøve at fyre Hazard på en offensiv midtbane måske. Og så lad os bare tage den derfra. Så er det her. Batshuayi kommer igennem. Dribler ind i banen. Skyder på mål. Der er faktisk ikke et dårligt forsøgt. Men igen, godt taget Buruc.
Der er masser af plads derude til Charlie Musonda. Du løber bare, min ven. Skyder på mål der. Så dårligt afsluttet, desværre. Burros tager den. Har vi den stadigvæk her? Williams prøver. Kom ind til indlægget. Faktisk godt lagt. Dammit. Vi har den endnu. Okay. Musonda. Lille fint skudfinde. Indlægget. Damn. Ikke godt nok. Oh shit. En aflevering. Det er godt spillet. Gradel er igennem. Og hvor er det godt taget af Begovic. Jeg troede lige, at vi ikke kunne nå den bold der. Begovic, fantastisk redning. Der kunne de altså have afgjort det de aller sidst. 3 minutter tillægstid. Måske kan vi nå op og få sejren nu her. Musonda, han er rigtig træt. Det er fint, han har løbet rigtig, rigtig meget. Bliver fløjtet af der desværre. Hvordan var det der 3 minutter tillægstid? Nå, okay, fuck it. Går i forlænget spilletid. Sikke en chance, de havde til sidst. Og sikke en redning af Begovic. Så det vil altså sige, at vi ikke går i forlænget spilletid. Det gør vi desværre. Jeg vil egentlig bare gerne direkte i straffesparksbranche, fordi jeg er rigtig bange for at gå i forlænget, fordi alle mine spillere er trætte. Så ja, vi har en enkelt udskiftning tilbage. Det jeg tror vi gør, det er, hvis vi nu smider Hazard herude i stedet for, og så smækker vi Chalobah op på en offensiv midtbane i stedet for. Lad os gøre det sådan. Sådan der, Batshuayi, så kører du, skyder på mål, og igen Batshuayi, det er virkelig ikke godt nok. Jeg forventer virkelig, at han sparker. Jeg vil i hvert fald gøre mere ud af sådan en der, fordi det der, det er bare ikke godt nok. Det der, det er godt taklet, Batshuayi, okay. Så har vi lige pludselig en overtalssituation her. Hvem finder vi der? Aubameyang, der skal være mål, Aubameyang. Og hvordan gik den der ind? Og hvordan sparkede vi så dårligt? What? Okay. Yay. What? Okay, først og fremmest, hvad skete der der? Først og fremmest, rigtig godt taklet, Batshuayi, utroligt lækkert lavet, godt spillet, men først og fremmest, hvad er det for en afslutning? Og for det andet, hvad er det for en redning? Jeg aner ikke, hvad der skete der. Jeg holdt ikke særlig meget inde, men altså, jeg prøvede at føre lidt fart på, og så lignede det et driven shot, han lavede næsten, eller forsøg på driven shot. Og så lignede det et dårligt forsøg på at redde bolden bagefter. Nå, men okay, 1-0 til os. Yay. Og der bliver fløjtet af der, well, okay. Jeg ved ikke, hvad sker, fordi jeg er ekstra tid her, fordi det var ikke i nærheden af 2 minutter, men yes. Vi går videre i EFL-koppen, tror jeg det er, den hedder. Vi er i kvartfinalen nu, efter vi slår Bournemouth her 1-0. Ja, yeah, det var faktisk en spændende kamp for en gang, så det var faktisk sjovt for en gang skyld at spille en kamp med masser af chancer. Alligevel så er det igen, vi vinder kun 1-0, men jeg synes virkelig, der var mange chancer i den kamp. Det var faktisk en generelt spændende kamp. God fodboldkamp i forhold til alle de der, ligesom før mod United, hvor det, altså, det var bare røvkedeligt. Så det her var faktisk generelt set en meget spændende kamp. Så ja, vi går videre som sagt i EFL-koppen. Vi er i kvartfinalen her, og et eller andet sted, hvis jeg var røget ud her, hvis jeg røg ud næste gang, jeg kunne ikke være mere ligeglad. EFL-koppen siger mig ikke noget. Jeg kunne ikke være mere ligeglad med at vinde, hvis jeg skal være helt ærlig. Vi kan se, de hold der videre, det er Burnley, Arsenal, vi har Charlton videre åbenbart på straffespark, okay. Stoke, Watford, og hvem var det lige, der slog Spurs ud der? 2-1, det kan jeg godt nok ikke se. Okay, what? Fedt. Birmingham videre, og selvfølgelig os er videre også. Så det var en lækker kamp. Hvis vi nu lige tager et kig på stillingen her hurtigt, når FIFA lige føler for, at den skal komme frem, så kan vi se, 9 kampe spillet, 23 point. Vi er 5 point foran Stoke, alle hold på andenpladsen. Og så har vi selvfølgelig Arsenal på 4. pladsen, fordi... Nej, jeg gider ikke engang lave en joke. Men, ja. Jeg ved, normalt spiller jeg 3 kampe per episode, men jeg tænker i den her, fordi at den skal så hurtigt ud, hvis I forstår, hvad jeg mener. Altså, den skal gerne nå at komme ud nu her i aften. Så tænker jeg, at det vil blive lige groft nok at spille en kamp til, fordi det vil tage den tid, det tager at spille en kamp. Plus, jeg skal redigere den med os. Så jeg tænker, vi holder os til 2 kampe bare lige i den her episode her. Og så går bagefter i næste episode, går vi selvfølgelig tilbage til 3 kampe per episode endnu en gang. Men ja, det var altså det for den her episode af Kongerne af Premier League. Episode 9 var det, og vi er altså videre i EFL-koppen. Første dag i ligaen. Alting ser egentlig ganske fornuftigt ud. Så ja. Det var så første upload af den her 7 Days of Krause, om man vil. I morgen, jeg ved ikke, hvad der kommer ud i morgen. Jeg ved ikke, hvad der kommer ud i overmorgen. Jeg ved i hvert fald bare, at der kommer Ultimate Road to Glory. Der kommer højst sandsynligt en footdraft. Der kommer rewards. Og så kommer der en Team of the Season pack opening, hvor lad os bare sige det sådan, jeg får nogle rimelig vilde spillere. Og så kommer der også højst sandsynligt en pro-klubs video ud, satser jeg på i hvert fald. Så det er sådan lidt det, vi er ude i. Men ja, udover det,
så er der så ikke rigtig andet at sige en tusind tak, fordi at I som alle sammen, hvis I nyder videoen, glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!